I flere tusinde år har det været en tradition, at nisseaspiranter skal op til en sidste prøve, inden de kan kalde sig en rigtig nisse. Denne prøve består i, at nisseaspiranten skal lave sin egen nissehue, som derefter skal godkendes. Nisseaspiranten Filde har søgt pebernødhjælp hos rådnissen Kogle, da hun har haft lidt svært ved selv at overskue opgaven. Jeg sætter lige en kande kaffe over. Så. Så er der kaffe. Tak skal du have. Jeg trængte også lidt til. Ja, det er jo sådan en hård arbejdsdag. Kan ikke rigtig køre uden brændstoffet, jo. 38. 84. 50. Hvor højt må tal være i sådan en sudoku? Jeg mener, det skal være 100 på en linje. Måske 1000. Hvis det ikke passer, så sætter du bare minus ind. 33. Har de set monstrositeten, jeg er slet med? Ja, du har taget en form for stage med. Ja, det er det, der hedder et adventslys. Ja, nå, ja, det er jo også den tid nu. Ja, det er jo det. Så hele fjerde. Jeg ved ikke, hvorfor man bare kalder det her adventslys. Ikke lyser, eller flere lys. Flere adventslys. Der er flere af dem, det er jo ikke bare én. Der er jo 4. Jamen, du siger jo også lys i flertal. Ja, det er jo rigtigt nok. Ja, det ser man bare. Det oprinder jo egentlig åbenbart fra 1839, med en katolsk præst, der opbygges nogen omkring noget med Jesus, med de her lys her. Og så ender det jo simpelthen med, at han stiller nogle lys op, og så kommer der hak med de her bæver og fælder nogle træer omkring ham. Ja, fuldstændig helt ude i helt langt bort i stand, ikke? Nede i Tyskland. Nå, det var godt, lille Filde. Så kom du. Ja. Fint nok. Ja, det er lidt sent på den, ikke? Ja. Nu er tiden stille, du spilder tiden. Vi får vejen lidt i tidsnød, ikke? Men du har noget med til Kogle. Nå, det er godt. Hvad har du så? Kom så med det. Ja. Lave min hue. Ja. Det tager meget lang tid. Ja, det er ikke så nemt. Nej. Du har gjort det godt, formoder jeg. Det er godt. Og lang tid. Ja. Nej, det er godt. Ja. Nå. Hvad så det for noget? Det er min hue. Den er jo ikke helt færdig, vel? Jeg mener... Jeg har brugt så lang tid på at sidde og klippe så meget sølvpapir ud i små bitte strimler og rulle dem op i små. Og hvor er så resten af stoffet? Rødt og hvidt stof? Men det er sådan lidt mere en makro. Tal nu frit. Se, den er jo vildt flot. De kommer og transporterer det. Det så fast i hovene på dem. Og så slæbte det hele vejen fra Sydtyskland hele vejen opad mod os. Og så ved omkring første verdenskrig der omkring, så lader det åbenbart til, at muligheden de har lavet en alliance med, eller en fagforening. Ja. Er du nu overhovedet sikker på, at du gerne vil være nisse? Ja, det er jeg. Ja, det er godt. 100%. Ja. Men jeg synes godt, vi kan lave noget nyt.
Ja, netop. Ja, vi laver noget nyt. Det var godt. Den der, den duer ikke. Det er vi med på. Ja, lav noget nyt. Det var godt. Noget, der ligner en nissehue, ikke? Det var dem, der oprindeligt startede med det, men det ser åbenbart ud til, at de har outsourcet arbejdet til de her æren. Så ja, det er åbenbart noget ikke en fagforening. og sådan noget. Spændende. Nå ja, alt Det var sammen. dog- Ja, meget fascinerende. Ja, det må man sige. Nu skal der næsten tænde det. Det synes jeg. Ja da. Det er jo ligesom en Sankt Hansbål, bare i miniformat. Nej. I værkstedet, og så må du finde noget stof. Ikke noget rødt og noget hvidt stof. Hvor henter man så sådan noget? Gå du ud i værkstedet derude. Ude i afdeling C. Ja, så spørg dem efter noget stof. Så kommer du tilbage igen, Filte, ikke? Hvordan går det med din Sudoku? Jamen altså, det går ikke. Hvor lang tid har du arbejdet på den nu? 4 uger. Men det er også sværhedsgrad 3, så jeg ved ikke rigtigt, om det var... Jamen, det er jo praktisk talt det samme som dødning overhovedet. Altså, dem får du da ikke løst. Du skal bruge en computer til den. Men det kan også være, at vi skal til at i gang. Ja, det må vi jo nok hellere. Og så har vi chefen til at ånde os ned i nakken. Ja, det går jo ikke. Jeg må hellere slukke det lys igen, så...